Hvis man er kommet til at sætte videoklippene lidt forkert, for eksempel kommet til at sætte dem i den forkerte rækkefølge, så kan man nemt bytte rundt på dem ved at klikke på klippet. Hvis man bare tager klikker og trækker det hen, så kan I se, at så klipper den noget af det andet klip væk. Det vil vi helst undgå. Så trykker lige Ctrl-Z. Hvis man holder Ctrl-Shift ned, mens man trækker i det, trækker den hen, slipper den, så flytter den alt, der er bagefter klippet, og så lukker det hul, der var derovre før. Så på den måde kan man bytte rundt på rækkefølgen. Man kan også begynde at trække, og så holde Ctrl-Alt ned, og så slippe den, og så kan I se, så flytter den kun den linje, som den selv er på. Så det er tre forskellige måder, man kan flytte rundt på klippet.